tid til en kort tv-avis. Her kommer Kåre Kvist. The United States is paying far too much, and other countries are not paying enough. Over for Donald Trump på dagens NATO-topmøde. Den amerikanske præsident forlanger, at en lang række NATO-lande, også Danmark, øger deres økonomiske. Velkommen til. Der er lagt op til et rivegilde, der vil noget mellem de 29 NATO-lande, der mødes i Bruxelles. Den amerikanske præsident, han er mildt sagt ikke tilfreds med, at Danmark og andre NATO-lande bruger mindre end 2% af BNP på forsvar. The United States has paid and stepped up like nobody. Og så var linjerne før mødet ellers trukket op, men efter flere timers forhandlinger ser det ud til, at der er blevet lyttet til Donald Trump. For alle 29 NATO-medlemmer enes som en erklæring, hvor der lægges vægt på, at der trods alt skal fremskridt og at forsvarsbudgetterne vokser hos medlemmerne. We do have disagreements, but most importantly, we have decisions that are pushing this alliance forward and making us stronger. Og lad os lige se, hvad det er, den amerikanske præsident er så tilfreds med. Alle 29 NATO-lande har i 2014 forpligtet sig til at arbejde hen mod, som det hedder, og betale mindst 2% af BNP på forsvar, når vi når 2024. I dag er det amerikanske bidrag klart det største, det lyder nemlig på 3,5% af BNP. Udover USA er der i dag kun 7 lande, der lever op til målet på 2%. Det er Estland, Letland, Litauen, Polen, Rumænien, Grækenland og Storbritannien. Alle andre NATO-lande betaler altså mindre, og i Danmark, der bruger vi kun 1,17%. Ja, tallene taler jo deres eget sprog, Karin. USA betaler klart mest, men hvad siger de andre NATO-lande til den her, havde han sagt, skidevalg fra Donald Trump? Jeg må sige, at den fik en noget dramatisk start, da Trump han lige leverede den her gevaldige mavepuster til Merkel og Tyskland, og man troede faktisk ikke forholdet